Som juli månedens uger i antik blå har vi valgt dette Omega Constellation i stål og i det, vi kalder oversize. Det er et dejligt ur. Det har lidt patina på skiven, men uret er fra 1966, så det vil jo ikke være underligt, hvis der er lidt patina. Bagpå har vi den traditionelle observatorium i stålkassen, og det er en skrue bagkasse. Og værket kigger vi lige ind til nu. Det er det fine automatikværk, kaliber 561. Og vi skal lige om og se. Her har vi svanehals finjusteringen med en mikrometerskrue, så man kan få det til at gå meget, meget præcis. Vi har serviceret det, og det fremtræder i en ganske nydelig stand.